Fodbold. Danmarks nationalsport. Vi har skaffet to professionelle fodboldspillere fra landsholdet til denne duel. De skal forberede sig på en af de sværeste kampe i deres karriere. Deres modstander er... børn. Masser af børn. Faktisk hele 55 styk. På hver plads i den normale 11-mands opstilling på banen står der nu 5 børn. Men vores to topprofessionelle fodboldspillere er ikke hvem som helst. FC Københavns midtbanespiller Thomas Delaney og FC Københavns forsvarsspiller Mathias Sanka Jørgensen. De har samlet 41 års erfaring som fodboldspillere. Vi vinder i dag, fordi at, vi er danske landsholdsspillere, og de er bare en flok unge. Lad os få fløjtet kampen i gang. Tilbage til dig, Lineker. Tak skal I have, og så kan vi altså ikke trække spændingen længere. Vi ser altså en fin taktisk opstilling her fra de 55 drenge, og vi ser, at Sanka og Delaney er nødt til at lave en stor boldjagt. Godt erobret her af Delaney, og det må vel give et indkast. Hurtigt taget op mod Sanka. Husk altså, vi spiller ikke med offside, men han har heller ikke rigtig nogen at spille. Så er afslutningen her. Glimrende redning af en af de 5 målmænd. Sikke en start. Både for Sanka, men også for de 5, der må tage med hænder i den anden ende. Og så er der kluder mor i feltet, og så er der mulighed for kontra. Spillet godt igennem her. Og så er den helt fri. Ingen målmand. Og så står der 1-0 til drengene. Spillet bare 2 minutter. Målscorer Philip Utzon. Og der ser vi altså vigtigheden af at holde nogle folk op foran. Og så en dejlig højreside afslutning her. Jeg synes, selvom at de er mange på banen, at der er god struktur over deres spil. Vi ser flydende angrebsspil fra Gladsaxe-drengene. Glimrende indenomsaflevering her. Delaney bliver snydt, og så står der 2-0. Ah, det her, det er jo fremragende. Det er jo en decideret ydmygelse af de professionelle. Han tager det med et smil, FCK-anføreren. Men det der træk og den afslutning af Super-Ia, Paiman Chopin, det er jo Superliga-klasse, hvis ikke nærmest landshold. 2-0 efter 4 minutter, der kæver ind i en ren ydmygelse, det her. Plads til ham i højre siden. Det er god træk, det her. Viser sine midtbanekvaliteter. Derinde ligger Sanka. Og så tror jeg, vi har reduceringen. Nej! Kæmpe til Mathias Sanka Jørgensen. Ja, der ser man måske, at han er forsvarsspiller mere end angriber. Halvvejs i første halvleg. Frispark. Det der, det må man ikke. Ingen tilbagelægninger i feltet. Og Sanka ser den straks. Og det betyder altså indirekte frispark. Og det betyder, at vi skal have 55 mand ind på målstregen. De skal jo 9,15 meter væk. Det kan de ikke helt komme. Og så er det bare ind på målstregen at stå. Og det er der, hvor højdeforskellen kommer til kort for børnene. 1,27 meter er ikke nok i et stort mål. Og Delaney, reducering 1-2. Præcis park af FCK-anføreren. Og ny spænding tilbage i opgøret. Sanka. Gode driblinger. Stadigvæk. Og han er helt fri igen. Sanka stadigvæk. Det er altså fremragende målmandsspil endnu en gang. De 5 i målet. Elias, Philip, Gustav, Malte og Josef har gjort det aldeles fremragende. Fint indlæg. Ja, der mangler det måske lige lidt i hovedspillet igen. Men den kommer endnu en gang, og så bare en blød inderside på Mikkel Brønding Andersen. 3-1. Ej, han rammer den faktisk lidt med benskinnen. Det betyder ikke så meget, den går ind. Og nu skal de altså også passe på, at det ikke bliver mere inden pausen. Delaney forsøger sig. Og det er vel det, man kan kalde en dobbeltredning. I hvert fald 2 mand. Om at banke den ud til et hjørnespark. Øj, stolpe ud. Og samtidig lyder fløjten for første halvleg. Sanka Delaney 3-1 efter første halvleg. Hvad siger I til det? Det er faktisk udmærket. Det er rimelig svært. Ja, de mange her. Det er hårdt. Hvis vi angriber, så er de jo 25 mand foran os, ikke? Og jeg skal løbe sådan mere. Ej, jeg synes, de dårlige undskyldninger efterhånden begynder at stå i kø hos det hold, der er bagud. De har en halvleg til at lave om på det. Sanka. Ej, det var faktisk en fin og ren takling der. Delaney samler op. Pas på ikke at tabe bolden. Så kommer der altså 25 mand foran, præcis som han sagde i pausen. Men stadigvæk, Delaney, det er gode træk det her. Forbi 7 mand og forbi 3 mere. Så er der skudmulighed. Den rammer stolpen! Hvor tæt kan det være på? Det er rent uheld for Delaney, ellers en god start på anden halvleg. Faktisk skete der ikke så meget mere de næste minutter, så vi er sprunget hen i midten af halvlegen. Delaney! Øj! Det er et super kvalificeret forsøg. Det er landsholdsklasse, men det er redningen altså også af en af vores 5 målmænd.
Lidt senere i halvlejen. Pludselig lidt dramatik i kampen. Sanka. Og det her, det er vel et frispark. Lad os prøve at se. Ja, får lige trods sin modspiller over foden. Og lad os se, hvad Kim Milton siger til det. Klar advarsel til Sanka. Konsekvent dommerindsats her af Milton. Ej, han skubber! Han skubber Sanka! Den så Milton ikke. Havde han set det, så havde det været rødt kort. Og så havde det været endnu sværere for dem her i sidste minut. Kort taget frispark. Masser af folk i feltet. Sanka kommer ikke til den. Heller ikke i anden omgang for alvor for en clear. Og der! 4-1. Philip Utzon, dobbelt målscorer, sikrer sejren til de 55 drenge. Det er en glimrende afslutning her. Rent med vristen. Og så er der ikke mere at gøre for FCK-duen. Slut. 4-1 til de 55 mod de to professionelle. Jeg er sikker på, at vi har set nogle kommende landsholdsspillere her på banen i Gladsaxe i dag.